Spoiler! Het Spoiler! Voor hem! Hey Peter! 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 Ud igen! Han holder! Jeg sætter! Vipper! Sætter det let! Og hold! Og skægget står totalt som var det imod med linje af! Han gør hvad han kan gøre for at ligne Georg Michael! Han er sygt ud til et dufte vand! Så ingen kropsdufte kan du gå! Bare en han var en gennemsvigt mand! Mere tilfældig, hvem han prøver at få med hjem. Og han forstår dreng, at træk vinde. Når han ser en fræk vinde, prøver han med store skoer og at skoer hende. Han scorer rigtig, at til vi tænker han spik. Og giv mig gerne fast i natten, den holder ikke en ægge væk. Ser prinsessen som i eventyret, og han forstår det ikke. Hvorfor? Hvorfor det? Han er en helt almindelig venlig mand på 49 år. Han har et ring, der pænter permanent McDonald's er det hår. Han står i dansk restaurant, men bruger engelsk accent, som han lærte på et medarbejderkursus engang. Han danger mad over disken, han har styr på sine tropper. Han vil aldrig føle glæde ved at æde et wobber. For han stopper op bag ved mere ejer en dag. Vi kunne fortælle, hvad der gælder. Fortæl om hendes søn, der er bossy. Og han bestemmer, men på en helt almindelig dag, der skal han både ud med skam og tøj og bordene af. Han burde på store bens, når ens titel er bestyret. Hey, men det går bare ikke. Alt for lidt, det er derfor han er sang. Alt for lidt, kisser de sig alt for meget hånd. Det er mere rigtig fedt. Han får for lidt. Det er hans mangel på held. Han får lidt. Vise for meget så selv. Han får for lidt. Hostedans. Han får for lidt. Hostedans. Han får for lidt. Han får ikke for lidt hostedans, mine damer og herrer. Han kommer så præcis, da man kan stille sin tur. Der er ikke en blæt på hans kasket og på hans jakkesæt. Der er ingen, der slipper ud i klimaer eller køber billet. Og selv på dag med fag på taget er han ude at køre. Han er sandsynligvis måske den bedste chauffør. Der er kørt fra Herbro til Valby, og fra Valby har tur. Men for det mindste er han mindst af alt pisse sur. Ja, han hælder, når man finder med sit rejsekort for læg. Betaler man med sædler, får man 5 euro i byggeblæg. Når de gamle skort er gamle, kan de ikke komme med. Han er som om han ikke ser dem her, der løber afsted. Han skulle sagtens være lidt glad, hvis han ellers bare gad. Han kan busserne bordet hos kassen helt uden ad. Buslinje 1, 2 og 6, og så bliver han ved. Det er hans mangel på held. Alt for lidt. Vise. Han får meget stress.
assassin. Hij vocht voor dit. Hij vocht dit. Hij vocht voor dit. Ik ben maar happy to turn on die stelling. Goed voor dit. Ik heb van hoed en zak. Hij vocht dit. Lise, Lise. Hij vocht maar. Einfach wieder, wieder weg, ich bin hoch von Verlicht.